em xem thì mấy xin kiếm cái xin kiếm xin hòa khả là xin cả chỉ xin cái này xin xin kiếm let's start the mushroom cup lily Undskyld, hvis jeg er mega dårlig til det her. Og undskyld, hvis det er meget dårlig. What shall I do on screen? Hvorfor jeg fik stjerne på 3. pladsen. Måske med sammen med dårlig. Den nederste skærm, del af skærmen, man kan se det faktisk en del af spillet, man kan se det. Sig det bare. Det er rent faktisk meningen, at man kan se det. Sørens. Monsteren er lidt cheap i det her spil, fordi de kan nemlig skyde bananer og smide alt muligt. Wagon! I måske skulle det smide meget dårligt, og sådan er det, fordi den optager ikke noget, når det er headset. Det er headset på. Det er godt, når det.
det er det allerførste Mario Kart-spil, der overhovedet er lavet. Kører sådan bagved nogen. Altså det her spil, der er modstanderne virkelig cheapy. Eller der har de sådan nogle smukkode-agtige ting. Shit. Det er lige for nemlig smidt alt muligt items, selvom de ikke får her. Trudis. What? Seriously? How can I escape? Please try. What? Hvordan kan jeg ikke få nogle items der? Hvor fire det her må være Bowser-kassen. Sig bare, det her spil, det er sværere, end I tror, det er. Sig bare, alle de gamle spil er meget svære, end I tror.
Jo højere krop I kommer op i Super Minecraft, jo større en kamp vil jeres modstander give for at vinde. Så mange runde-dice i hver... altså i det her spil, så er så mange. Der er 5 runder og 5 baner i hver. 5 runder i hver bane og 5 baner i hver krop. Den drejer mega ringe, hvis man ikke drifter i det her spil. Come at me, bro. If you get in front of me, you get killed. Because I have a red shield. Not anymore. Man. Sweet man. Okay, hvad fuck skete der lige der? Det der, det var cheap. Det var så cheap. Det var så cheap, det der. Det var så cheap. Jeg blev skubbet, så jeg kunne komme over. Kæft, det var det bare cheap. Så unfair, man. Det spil kan være så unfair nogle gange. Tak.
hoppe over den. Tænk, at vi ikke kunne ramme det. Jeg vidste ikke, jeg kunne ramme ham. Det der, det var så cheap. Hold kæft, det der blev cheap. Oh my god, hvor er det der smut. Det er så cheap. Shut up, for helvede! Det der er så cheap, det der sker. Ingen kan beskrive, hvor cheap det egentlig er. I skubben! Med krop, han ramte, så vi ville ramte den op, og så falder vi ned. Ej, derop var det cheap. Og hvis du bruger den sidste, og hvis du bliver på den, når du ikke har plads, så skal du starte hele kroppen forfra. Og det nægter jeg at gøre. Curse you and all and your family. Ingen kan beskrive, hvor cheap det her egentlig er for et spil. Så jeg er så tæt på at opgive den her let's play. No. Crush you and your fucking family, Donkey Kong. And also you, Koopa Troopa. Satan! Jeg nægter at tabe en gang til. Anden plads. Der kan I se, hvor svært det er. Men ses næste gang.